Her ser du frøstande af engstorkenæb. Til venstre er det en umoden frøstand. Du kan se, det er et storkenæbsplante ved, at selve frøstanden har den lange spids, man siger er næbet, og rundingen for neden af hovedet på storken. Så deraf har den fået, hele planten har fået sit navn ud for det. I midten ser du en frøstand, som er næsten helt moden. Den er blevet mørkebrun nu, og der er ligesom 4 runde frø nede i bunden. På det tidspunkt, som den er vist her, den midterste, er der, hvor du skal plukke den forsigtigt, fordi hvis den får en halv dag mere, så vil frøene springe naturligt, eller en katapultmetode, hvor den slynger frøene ud. Den, der er vist til højre, kan man se, at alle 4 frø er slynget ud.